Da jeg kommer i gymnasiet, så kan jeg sgu hverken læse eller skrive. Altså jeg har nok som mange andre drenge været helt uinteresseret i boglig viden. Men så bliver mine forældre skilt lige, da jeg skal i gymnasiet, og så flytter min tvillingbror og jeg ned til min far, som er sådan en old school academic, altså som han er født i 1915 og 30 år ældre end min mor, og gået på pension på det tidspunkt, og han sætter sig virkelig for, at nu skal vi altså lære noget. Og han sætter sig ikke bare og laver lektier med os, når vi kommer hjem, men han sidder også og diskuterer med os, altså og lærer os at omsætte den her viden og afsøge grænserne for forskellige fagtraditioner, ikke? Og det gør, at jeg skifter fuldstændig. Altså jeg får en meget, meget stor forkærlighed for viden og ser værdien af det. Og det bliver sådan et afgørende øjeblik i mit liv. Jeg vælger at ligesom specialisere mig blandt sådan nogle her samlere ude i Sibirien, altså helt ude i den sibiriske ødemark, hvor der faktisk ikke har været andre forskere. Og det gør jeg jo fordi, at altså på grund af nysgerrighed, ikke? Hvem er de her mennesker, hvordan lever de osv. Og der kan man sige, der bliver jeg involveret, eller jeg involverer mig selv i sådan et godhedsprojekt, som skal eksportere deres solskin til Danmark, så de kan få nogle ordentlige penge for det. Men jeg tager ikke lige betragtning af, at den her russiske mafia sidder og skummer fløden. Så jeg må, altså, og de intervenerer, og politiet lægger arrestordre på mig, og jeg må flygte ud i ødemarken, hvor jeg bor i 9 måneder med forskellige jægere. Og det bliver et meget afgørende øjeblik, fordi der ser jeg, hvordan jæger-samlerfolk, som jo det vi har været 95% af vores tid her på jorden, hvordan de lever, og hvordan de deler viden. Og det gør de jo i, kan man sige, egalitære strukturer, altså det vil sige ikke hierarkiske måder at leve på, hvor man lægger utrolig meget vægt på den enkeltes autonomi, altså, og hvor viden flyder på en helt uproblematisk måde. Og det bliver afgørende i det, jeg skal lede et stort museum, altså i Norge, Kulturhistorisk Museum, som ligesom er pendanten i Norge til vores Nationalmuseum. Fordi jeg sætter mig for at sige, jamen hvordan vil den her organisation se ud, hvis den blev struktureret efter de her principper og værdier, som dominerer hos jer samlerne. Og det vil sige, hvordan kan man lave en flad, egalitær struktur i et ellers meget hierarkisk opbygget organisation. Og det bliver et stort omorganiseringsprojekt, som heldigvis lykkes. Og lykkes altså også kun fordi, at der er en administration, der bakker op om det, og som ligesom kan levere regler og dokumentation for den her omstrukturering. Men det bliver i sig selv et socialt eksperiment, kan man sige. Et eksperiment i, hvordan kreerer man et helt andet arbejdsmiljø, et helt andet arbejdsklima, ikke? Og det, altså det kan nok kun lade sig gøre, fordi at Universitetet i Oslo egentlig er struktureret på sådan en lidt old school måde, hvor forskellige fakulteter, og museet er et fakultet, har ret stor autonomi, så der er ikke nogen, der blander sig i det, altså centralt fra. Jeg tror, det vil være meget svært på universitetet i Danmark. Det der er problemet i dag, er jo, at man har kører en offentlig administrativ struktur helt ukritisk ned over alle offentlige organisationer, uanset hvad de er. Altså i stedet for at tage udgangspunkt i at forstå det unikke ved den her organisation. Ikke? Et museum er sgu ikke det samme som et hospital. Et hospital er ikke det samme som en folkeskole. Altså at forstå, hvad er det, der er unikt ved de her institutioner, og prøve at få det frem. Få det bedste frem, den bedste energi frem i den her indgivende institution, i stedet for at lægge et standardiseret skema ned over det og styre det igennem et Excel-ark. Ikke? Fordi det, man får ud af det, hvis man dropper den her standard administrativ tankegang, det er jo, at man lige pludselig får aktiveret en masse ressourcer, kreative ressourcer, også hos medarbejderne, som kan bruges altså produktivt i at udvikle organisationen og gøre den dynamisk og innovativ. Og der ligger et kæmpe innovationspotentiale, også i den offentlige sektor, altså ikke kun i den private, men også i den offentlige sektor, som kunne berige Danmark, ikke mindst også som altså som eksportobjekt, kan man sige, ikke? Fordi den offentlige sektors ydelser er jo eksportmuligheder også for Danmark. Og der tænker man, når man siger ordet innovation, så tænker man sgu ikke den offentlige sektor, man tænker den private. Og det synes jeg er synd, fordi der ligger et kæmpe kreativitetspotentiale gemt i det offentlige. Hvis vi kører videre af det spor, vi er på nu, hvor man altså kører standard administrative modeller ned over den offentlige sektor, og ikke mindst uddannelsessystemet, som jo uddanner både til den offentlige og den private sektor, jamen så ender vi i en kreativitetskrise. Det er der ingen tvivl om. Alla, tror jeg, det man har også set i Japan, altså ikke som var det store ideal tilbage i 80'erne, men hvor at vi har med et samfund, som grundlæggende set er ude af stand til
at gentænke sig selv, altså at genopfinde sig selv. Ikke? Så det er på høje tid, at vi skifter kurs, og hvis vi gør det, så tror jeg også, vi får, eller det ved jeg, så får vi meget gladere medarbejdere. Altså medarbejdere, der elsker at være på arbejde, fordi det forholder sig rent faktisk sådan, at hovedparten af alle mennesker rigtig gerne vil bidrage til deres arbejdsplads, vil rigtig gerne være del af et fællesskab. Ikke? Og hvis man giver dem den tillid, så vokser de, og dermed vokser institutionen også. Ikke? I stedet for at bygge administrative strukturer op, som grundlæggende set bygger på mistillid, altså ikke? Hvor at medarbejdere hele tiden skal registrere og bevise, at de laver det, de skal lave, ikke? Og bruger deres tid på det. Og det er det er også velfærdsstaten, der er på spil, fordi velfærdsstaten bygger grundlæggende set på en uformel kontrakt mellem borger og stat om, at man leverer en meget stor del af sin indtjening igennem skat til den offentlige sektor, fordi at man har en tillid til, at de penge bliver varetaget på en ordentlig måde. Altså at ens gamle mor og far bliver taget sig af, at ens børn bliver taget sig af i skole. Men hvis man ved, at hovedparten af de penge går til administration, og at den her skolelærer eller sygeplejerske, som skulle tage sig af tingene, er tvunget til at sidde og bruge tiden på administration, så er der meget lidt motivation for at betale så mange skatteyderpenge, ikke? Og dermed undergraver man egentlig hele grundlaget for den skandinaviske model, altså som jeg tror, de fleste af os er ret glade for i sin grundform i hvert fald.